dag skal vi prøve noget sjovt. Bare roligt, det var ikke det. I dag prøver jeg simpelthen at hyre en professionel bygger til at bygge et hus på mit plot inde på Firecraft-serveren. Og så skal vi se, hvad Dwax's reaktion det er. Jeg tænkte, det kunne være mega, mega sjovt i hvert fald. Jeg kender nogle forskellige byggere, så ja, hvorfor ikke? Jeg har snakket lidt med en, som der hedder Mikkel. Jeg har betalt ham 100 kroner mobile pay for at bygge det her. Så nu håber vi selvfølgelig, det bliver godt. Og så glæder jeg mig til at se Dwax's reaktion. Inden vi lige starter, så hvis du ikke har abonneret på kanalen endnu, så skynd dig lige ned og abonner, hvis du godt kan lide de her videoer her. Og lad os så komme i gang med den her video. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her inden for Firecraft-serveren. Hvis I kan joine serveren endnu, så er det altså min egen server og IP'en, der står lige her på skærmen, hvis man har lyst til at join. Man skal bare logge ind i sit Minecraft, tage den der IP ind, og så kan man altså komme ind på Firecraft-serveren, hvis man har lyst til det. Og det vil man selvfølgelig gerne, fordi så kan man spille med mig og alle de andre flinke spillere, som der spiller herinde. Det her, det er altså OP Prison, som vi spiller. Og på OP Prison er det altså sådan, at man har et plot, som man kan bygge på. Hvis jeg skriver PH, som står for plot home, så kommer jeg altså over til mit plot, som I kan se her. Og jeg tænker sådan lidt, der mangler lidt noget på det her. Altså vi mangler lidt noget byggeri. Vi mangler lidt ja, alt muligt der. Der skal være noget fancy her. Så jeg tænker, at vi har ja, jeg tænker bare, at vi skal have et fedt hus. Altså, og jeg er sådan okay til at bygge, men jeg synes ikke, jeg sådan er god til at bygge. Altså der findes nogen, der sådan ligesom tager penge for at bygge og alt sådan der, og virkelig bare lever af at bygge. Så jeg har simpelthen kontaktet en bygger, som jeg kender, eller han er i hvert fald super god til at bygge, og jeg har simpelthen sendt ham 100 kroner, og han går i gang her lige om lidt, tror jeg. Vi skal bare lige have guidet ham lidt over til mit plot. Men hvad hedder det? Inden vi lige går ikke helt sådan, helt i gang med den her video her. Så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her, hvis man kan selv kunne tænke sig at poppe op, ligesom den her søde person, og ja, ligesom få et shoutout og blive dagens subscriber, så kan man bare lige skynde sig ned og abonnere. Så skynd dig og gør det, hvis du er ny, så går man ikke glip af nogle videoer i fremtiden, og så kan man blive dagens subscriber i næste video. Lad os prøve at få byggeren over på plottet. Vi har simpelthen fået byggeren herover, og han hedder KL9, som I kan se, og vi skal sådan set lige have guidet ham lidt til, hvordan han skal gøre. Jeg aner ikke, om han har nogen penge. Er det startergear, han har på? Jeg ved det ikke helt, hvad en lille bal. KL9, lad os lige se, hvor mange penge han har. Han har ingen penge. Okay, vi skriver lige pay KL9. Jeg ved ikke helt, hvor meget han skal have. Han kan vel bare starte med 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sådan der, han får nogle milliarder. Alright, hvad hedder det? Skal vi bare skrive til KL9, at han kan starte? Det tror jeg bare lige hurtigt, vi gør. Jeg skriver lige sammen på Discord, at han bare kan starte. Okay, han er åbenbart lidt forvirret. Vi skal lige hurtigt guide ham lidt igennem. Han ringer lige hurtigt, vi tager den lige. Okay, dreng og piger, status lige nu, det er altså, at vi har fået KL9 over på sit eget plot, fordi at der var åbenbart nogle permissions eller sådan noget, der buggede lidt. Så han bygger simpelthen på sit eget plot, og så kopierer vi det fra hans plot over på mit plot og sletter det fra hans plot, hvis det ikke er mening. Så ja, han bygger det simpelthen her, og han er lige i gang med at sætte op sådan med hvor stort det skal være, alt sådan noget der, som I kan se. Og så går han ellers bare i gang. Så ja, vi venter egentlig bare på, at han får bygget en masse, og så må vi se, hvor god han er. Og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til Drax's reaktion. Altså når Drax ser hvad jeg har bygget, eller jeg har bygget, og han så bare tænker, "What, har du bygget det?" Jeg glæder mig sådan lidt til det i hvert fald. Men nu går KL9 simpelthen i gang med det her byggeri her. Han har lige sagt til mig, at han har det lidt smule vanskeligt med, hvad for nogle blocks han præcis skal bruge, fordi inde på serveren, der er det jo ligesom ikke alle blocks, man kan bruge. Blandt andet redstone, det er slået fra, så han kan ikke bruge sådan note blocks og sådan noget. Det ville han rigtig, rigtig gerne bruge, men det kan han desværre ikke. Han er sådan en rigtig professionel bygger. Altså, man ved, at det er en professionel bygger, når man bruger note blocks og alt sådan der. Men ja, han prøver sig i hvert fald frem, har han sagt, og så må vi se, hvad han kommer op med. Jeg glæder mig sådan lidt til at se, hvad han sådan har planer om at lave i hvert fald. Men hvad har det i mellemtiden? Så tænker jeg lidt, at vi kan smutte til spawn, fordi at I kan jo se, at jeg har sindssygt mange penge. Og det er vist noget med, at man kan skrive slash rank up, og så all, og så ranker man bare sindssygt meget op. Kan det passe? Man lidt slash rank up all, men det virkede ikke. Okay, det var slet ikke det, man kunne. Hvad kan vi så? Hvis vi bare skriver, okay, hvis vi bare ranker op sådan der, så kommer vi, så kommer vi til set. Okay, men er der ikke en måde, man kan gøre det på? Vent lidt, det skal jeg lige finde ud af. Okay, nu ranker vi simpelthen bare op. Altså, nu gider jeg ikke mere. Vi ranker bare op, gutter. Prøv lige at overveje det her. Bum, hvad kom vi op i her? Vi er i X, Y, Z. Og så, P21. GG, mand. Okay, vi bliver bare ved. Vi bliver ved, indtil vi ikke har flere penge. Eller sådan næsten ikke flere penge, tænker jeg. Vi må bare blive ved. Altså, intet problem. Vent lidt, lad os prøve at se. Hvor langt kom vi op? Der var P22. Okay, vi skal lige hele vejen op. Jeg tror bare lige, vi går i Z nu. Fordi så har vi... Ej, vi kan godt lige tage et prestige mere. Kan vi ikke det? Lad os lige prøve at se, om vi kan tage et mere. Og hvor kommer vi op? Det var prestige. Okay, vi går hele vejen op til Z nu. Og så bliver vi der, tror jeg. Så er vi simpelthen i Z. Og jeg tror faktisk ikke, vi kan gå i prestige nu. Vi har 166. Jo, men vi kan nok godt gå... vi har fået mange rank-up keys. Okay, vi skal lige åbne alle de her rank-up keys. Det er da helt vildt, skriver folk. GG.
Oh my god. Nå, lad os lige prøve at bruge de her rank up keys og se, hvad vi får. Vi får en masse penge her, kan jeg se. Og vi har fået nogle æg og sådan lidt lækker nok. Bum. Sådan der. Okay, sindssygt. Vi har også fået hoved og alt muligt. Lad os prøve at smide det ind i EC. Bum. Og så gemmer vi det bare derinde, tænker jeg. Perfekt. Skal vi prøve at gå over og se, om han er kommet sådan lidt videre? TP Køl 9. Lad os se, om han er kommet i gang overhovedet. Han er stadig i gang med velblocks. Oh my god. Og vi sidder bare lige og venter, indtil at han går i gang, tænker jeg så. Han er simpelthen gået i gang nu, drenge og piger. Prøv lige at se der. Altså allerede der, så har han lavet sådan en fed stolpe, ser det ud til. Og jamen, jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Jeg glæder mig sådan lidt til at se, når han fortsætter. Men han er simpelthen kommet i gang nu. Mega, mega fedt. Nu venter vi bare på noget mere til hans bygning. Ny update. Han skrev til mig, at han var en lille smule utilfreds med det, han havde bygget. Prøv at se, han flyver rundt og alt muligt. Han skrev, at han var lidt utilfreds med det, han havde bygget. Så han startede forfra. Og nu har han bygget noget nyt. Prøv lige at se. Det er så langt her, han er kommet nu. Og ja, altså vi venter jo egentlig bare på, at han går sådan ordentligt i gang. Så ja, jeg vender tilbage, når han er sådan kommet meget længere. Fordi så har vi en kæmpe update på, hvad der ligesom er sket. Så vi ses om lidt. Der er gået 10 minutter mere nu. Han har fået bygget det her. Altså ja, det er sådan lidt et småt hus egentlig. Jeg ved ikke helt. Men altså, han kører bare videre. Han bygger bare, tænker jeg. Så må vi vende tilbage om, jeg ved ikke, hvor lang tid han skal bruge. Men om en halv time eller sådan noget. Så må vi se, hvor meget han har fået bygget. Men ja, jeg har også skrevet til Drax og alt muligt. Han skal jo komme på her senere og se det. Og ligesom tro, at det er mig, der har bygget det. Så vi venter egentlig bare til, at Kølny ligesom er færdig med at bygge så meget som muligt. Og så må vi se, hvor meget han får bygget. Okay, drenge og piger. Oh my god, prøv at se. Altså, jeg kan kigge ud i højre side lige nu, ikke? Jeg har lige været op og hente en bid mad, fordi det har taget langt længere tid, end jeg lige havde regnet med. Det har taget flere timer nu. Men jeg har lige været op og hente en bid mad. Jeg tror, vi har brugt, altså, i alt fra da jeg startede byggeren til nu, der er gået i hvert fald en time, hvis ikke halvanden time. Det er alt for lang tid. Men i hvert fald, så kan jeg se ud i højre side, at han er kommet lidt videre. Jeg aner ikke helt, om han er færdig. Jeg har faktisk ikke engang tjekket Discord-beskeder. Måske skulle jeg lige tjekke dem. Okay, drenge og piger. Han har faktisk skrevet for 10 minutter siden, at han var færdig med billedet. Hvad han nu skal gøre, og jeg har faktisk ikke rigtig svaret ham. Det kunne være, at jeg lige hurtigt skal svare ham. Ellers skal vi bare lige hurtigt kigge, hvad det er, han har bygget. Men han er simpelthen færdig med billedet, og jeg har altså ikke bevæget mit hoved endnu. Prøv lige at se mig. Jeg har ikke taget et kig på det endnu. Skal vi tage et kig på det sammen, drenge og piger? Nu er det simpelthen moment of truth, og efter at vi har kigget på det, så skal vi have pastet det over på mit plot, og så ja, så må vi simpelthen overraske Drax med det. Men der er faktisk en ting, som jeg lige skal sige. Hvad hedder det? Drax, han er ikke særlig glad for ligesom at være med i videoer. Det har han aldrig rigtig været. Han er ikke særlig glad for at høre sin egen stemme og alt sådan noget der. Så ja, hans reaktion, den bliver måske ikke sådan overdrevet sådan, wow, what, har du virkelig bygget det? Det bliver nok mere bare sådan, nå, det er da meget cool. Sejt nok, tænk at du har bygget det og sådan noget. Altså sådan en type er han. Og sådan er det egentlig bare, men jeg glæder mig stadigvæk til at overraske ham med det, at jeg har bygget det, hvis det altså er pænt. Lad os prøve at tage et kig på det. 3, 2, 1, nu! Åh, what, det er mega sindssygt! Hold da, okay, jeg har betalt 100 kroner for det her, ikke? Det er, det er altså ret cool, synes jeg. What? Okay, og han har allerede, altså han har også lavet sådan detaljer med barken og alt sådan noget der. Jeg bad ham om, at han skulle holde sig inden for en sådan en ramme. Han måtte ikke fylde hele plottet ud og bare gå all in på detaljer, fordi jeg skulle kunne paste det over på mit eget plot. Men det er jo mega sindssygt det her. Men altså, det ser da ud som om, at han har startet forfra for tredje gang. Jeg ved faktisk slet ikke, hvad han har lavet, men jeg har bare været op og spise, og så kom jeg bare tilbage. Det så I faktisk også, tror jeg. Altså, min optagelse, den var bare i gang. Så I så sådan, at jeg kom tilbage og alt sådan der. Men det her, det er mega sindssygt. Altså, det glæder mig faktisk lidt til at overraske Drax med. Det er faktisk, det er blevet bedre, end jeg har forventet det her faktisk. Det eneste, vi skal have gjort nu, det er at have pastet det over på mit eget plot. Så det går jeg i gang med, og så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det, fordi at der er alt muligt. Vent lidt, hvad er alt det her? Vent, okay, ja. Men, nej, vent, Drax er online. Vent, jeg ved ikke, om han ved, at jeg er online. Vent. Okay, det er ikke særlig godt. Nå, så tror jeg, vi skal skynde os. Vi skynder os lige at paste det over, og så skriver jeg til ham, at han, at vi har noget, som han skal se. Lad os skynde os at gøre det. Okay, jeg tror, jeg har pastet den ind nu. Ja, den er her. Okay, er den i perfekt højde, eller hvad? Ja, den ser ud til at være i perfekt højde. Den rammer ikke sådan kanten, vel? Nu skal jeg lige hurtigt prøve at tjekke op på det hele. Okay, alright, perfekt. Det hele det virker nu. Det ser ud til, at det er pastet ordentligt ind. Jeg tjekker lige efter, inden vi viser det til Drax. Og så skal jeg faktisk også vise jer noget andet, inden vi... vent, jeg er i game mode 1, det er rigtigt. Jeg skulle lige være i game mode 1 for at paste, paste den over. Sådan her, game mode 0 og fly. Boom, sådan der. Og vi har lige det her world edit og sådan noget. Men det er fint nok. Jeg har også fjernet den over fra det andet plot. Vi kan prøve at gå til plot home KL9 og så se her. Den er fuldstændig væk, som I kan se her. Så no worries, vi har simpelthen fjernet den.
den, og alt er godt. Lad os prøve at gå til mit plot home igen. Prøv at se, hvor godt det ser ud. What, det ser mega godt ud. Altså, måske en ting der, at jeg skulle have rotated den anden vej. Men nej, ved I hvad? Whatever, det gør vi simpelthen ikke. Nu har jeg bokset nok med det her. Jeg er virkelig, virkelig elendig til World Edit, og jeg er rigtig, rigtig dårlig til alt sådan noget her. Så vi lader bare som om, at det her det er meningen, og det her det er sådan, det skal være. Altså, jeg synes, det ser godt ud. Det synes jeg 100%. Det er mega, mega cool, og vi skal prøve at overraske, hvad hedder det, Drax med det nu. Og ligesom se hans reaktion på, hvis vi siger, jeg har simpelthen bygget det her. Hvad synes du om mit hus på mit plot? Og så siger han sikkert sådan, what man, det har du sikkert ikke bygget. Og sådan, wow, okay. Jeg tænker i hvert fald bare, at det bliver mega, mega griner. Hvad hedder det? Og det var det, der var det sjove ved den her video her. Vi har altså betalt en professionel bygger 100 kroner for at bygge det her. Altså, jeg synes, det er sådan, det er et okay build til den pris. Jeg ved ikke helt, om det er overpriced eller hvad det er. Men altså, han har brugt nogle timer på det. Eller faktisk en time til halvanden time eller sådan noget. Jeg aner det ikke helt. Men deromkring i hvert fald. Og jeg har faktisk ikke rigtig set så meget byggeprocessen med netop det her. Fordi jeg var op og spise, fordi jeg tænkte, prøv at det her tager for lang tid. Nu smutter jeg op og spiser, så vender jeg tilbage. Og så var han bare blevet færdig. Men det er slet ikke det, som der er hovedpointen. Pointen er bare, at det er bygget, og vi skal vise det til Drax nu. Jeg skal også lige have betalt byggeren for det. I hvert fald tusind tak, by the way, KL9, for at bygge det her. Men ja, mega, mega cool. Hvad har det? En ting, jeg lige vil vise jer, som vent, er han online? Nå, det var bare XS Andersen, der rankede op. Okay, en ting, jeg lige vil vise jer. Åh, jeg troede lige, det var ham. Jeg troede lige, det var ham, fordi der stod fire. En ting, jeg vil vise jer. Det har jeg sagt 3 gange nu. En ting, jeg vil vise jer. Det var 4. gang. En ting, jeg vil vise jer. Det var 5. gang. Ej, okay. Men det, som jeg simpelthen vil vise jer, det er altså, at jeg har noget i min EC, som er noget helt nyt, der lige er kommet på serveren. Det er simpelthen noget, som der hedder en mobportal. Og I kan se der, ejer det Dudix Gaming Radius, det er 3x20x3. Og det, som den kan, drenge og piger, det er, hvis vi placerer den her. Lad os prøve at placere den bare lige, ja, vi kan bare have den her. Bum, sådan der. Så spawner den simpelthen en mobportal. Det er noget, der lige er kommet på serveren. I kan se her, klik her for at åbne denne mobportal menu. Mobkills 0, portal ejer Dudix Gaming. Lad os prøve at klikke, så kommer der altså en menu op. I kan se her, at der er, der kan man claime kills. Man kan også fjerne portalen selvfølgelig. Der er noget portal boost, klik her for at booste din mobportal i en dag. Du har ikke adgang til det. Okay, det kan man måske også købe eller sådan noget, jeg ved det ikke helt. By the way, den her, den kan man få adgang til ind i /buy, hvis man har lyst til det. Hashtag reklame for min egen server, tror jeg, det skal man nok sige. Men den kan man købe herinde. Jeg tror, det er under special items, er det ikke det? Næh, hvor i alverden er det så hen? Vældig lidt. Det er open prison ranks. Næh, hvad er det henne? Hvor er det henne? Plot miner, er det der? Nej, i alverden er det henne. Special crates, in-game commands, det er heller ikke den. Jeg aner simpelthen ikke, hvor den ligger hen. Men jeg ved i hvert fald, at man kan få den inde på, inde på vores Bikecraft, altså inde på vores hjemmeside og sådan noget der. Så den er altså mulig at få, tror jeg. Jeg tjekker lige 2 sekunder. Nå, vent, den ligger herinde. Så den, okay, det er faktisk ikke engang en Bikecraft-ting. Den ligger seriøst inde under coinshoppen. I kan se her, man kan købe den for 3.000 coins. Jeg har virkelig taget fejl af hvad Drax havde lavet, hvordan han havde lavet det her. Men i hvert fald, så koster den 3.000 coins. Og det er faktisk sindssygt billigt, så man kan få en mobportal for 3.000 coins. Det er altså rimelig sindssygt. Så er der i hvert fald noget, man kan bruge sine coins på, som er virkelig godt. Prøv at se, det som den kan, det er, at man har den her portal her. Og hvis jeg nu går herop, og ja, vi har lige de her blocks her, dem kan vi lige gøre sådan her med. Og så lad os sige, bum, sådan der, og lidt op måske, lidt, ja, vi kan bare placere den der, tænker jeg. Så har vi simpelthen inde i vores EC, der har jeg nogle spawners, som I kan se. Hvis jeg placerer en zombie spawner, vi kan måske stack den. Kan vi ikke stack de her zombie spawners? Vent lidt, kan man ikke, vent, det kan vi måske ikke. Nå, hvis jeg placerer en spawner i hvert fald, så kan I se, at de spawner, og de så falder ned i den her mobportal. Og så dræber den simpelthen de her mob, som I kan se, der står mobkills den op på 12 nu. Hvis jeg højreklikker, så... Nå, jeg skød med min pickaxe. Okay, hvis vi højreklikker nu, og vi så, vent, kan jeg ikke lige få lov til at højreklikke på den her? Hallo? Kan jeg, undskyld mig, jeg vil gerne lige højreklikke på den. Nå, men så kan vi altid gøre sådan her, slash portal, edit, og så 549. Bare lige sådan, så at vi kan åbne den. 549, bum. Så kan man simpelthen trykke på claim kills, og så står der, at der er 28 kills at claim, bum. Hvis du trykker der, så resetter den til 0. Og jeg claimede, vent, what? Du modtog, vent, hvad? Okay, det skal måske lige, ej, lol, den spawner sådan en der. What? Okay, det er mega cool, men hvorfor bliver den ikke slået ihjel? Well, i hvert fald, så er det simpelthen en portal, som der ligesom kan smadre de her mobs her og slå dem ihjel. Og så kan man tjene nogle coins og alt sådan noget der. Så du modtog ingen coins endnu, du modtog... Nå, jeg modtog penge! Okay, så man tjener penge på det. Okay, det er smart nok. Så man tjener en masse penge, man modtager ingen coins endnu. Det ved jeg ikke, om man gør på et tidspunkt eller sådan noget, men det er i hvert fald mega smart, og så kan man tjene en masse penge på det. Og det er i hvert fald noget nyt, der kommer. Det vil jeg bare lige hurtigt vise. Så det er i hvert fald mega, mega cool. Jeg smider lige hurtigt det her ind i min EC igen, og den ryger altså også bare lige derind. Whatever. Sådan der. Jeg tænker, at vi skal prøve at skrive til Drax, og så må vi prøve at se, hvad hans reaktion den bliver på det her, fordi det er lidt det, der er mening med den her video her. Vi skal prøve at se, hvad Drax's reaktion er. Han er sådan set online, så vi skal skynde os lidt. Vi skal lige virkelig være hurtige, inden han bare ser det.
uden at vi endelig opkald med ham. Vi skal lige høre hans reaktion. Det bliver mega genialt. Jeg tænker, at vi ringer ham op, og så må vi se, hvad han siger til mit, ja, det nærmeste slot. Det er jo ikke engang et hus. Det, jeg håber i hvert fald, at han bliver begejstret over mit slot. Hey! Hallo. Hvad så? Hvad så? Er du, er du klar på at se noget vildt? Det ved jeg ikke, er det. Ja, det er fordi, prøv at høre, jeg har bygget, altså jeg har brugt sindssygt lang tid. Jeg har brugt hele dagen på at bygge noget på mit plot. Og jeg synes, at jeg vil vise dig det, og så skal du lige komme med en reaktion på det. Ja, okay. Skal bare TP. Ja, bare TP, du. Det er helt fint. Bum. Prøv lige at se der. Hvad synes du? Det er stort her. Ja, det der store slot der. Du har ikke bygget det, har du? Jo, jeg har brugt hele dagen på at bygge det. Hold nu kæft. Ja, nej, det er rigtigt nok. Altså, jeg startede klokken, cirka der ved 11-12 tiden i morges, ikke? Eller formiddags. Og så, altså, jeg har bygget ret mange timer nu. Og det her, det er sådan lidt, hvad jeg kom op med. Hvad synes du? Så skulle du vildt, du har ikke bygget det, hold nu op. Jo, jeg har bygget det. Hvad ej, mener du? Enten er du på World Edit. Okay, prøv at høre, du kender mig. Jeg kan ikke finde ud af World Edit. Jeg kan ikke finde ud af sådan nogle der ting. Og altså, det eneste, jeg duer til her i livet, det er bare at bygge i Minecraft, ikke? Så jeg kan ikke finde ud af sådan noget der. Du har ikke bygget det, hold nu op. Prøv at høre, altså, du har adgang til alle filerne, og du ved, at jeg ikke har adgang til sådan nogle ting, og eller jeg kan i hvert fald ikke finde ud af det. Og jeg kan ikke bruge World Edit. Så hvorfor i alverden tror du, at det er det, jeg har gjort? Det skal jo ikke godt spørgsmål. Der skal også pynte nede ind. Hvad? Der skal også pyntet ind i. Hold da. Nå, ja, jamen, jeg har også gjort det indvendigt. Ja. Altså, det har jeg. Så jeg er all in. Men altså, jeg har bare puttet noget carpet indenfor, ikke? Der er ikke rigtig andet end det. Men kan du lide det? Jamen, jeg kender, ja. Hvor mit værelse? Jamen, altså, du vælger bare et. Altså, det er jo nærmest et hotel. Jeg tænkte bare, der skulle være plads til alt og alle derinde. Så du vælger bare, hvis du har lyst til at bo på mit hotel her. Det kan jeg lukke dig for. Done. Jeg har fundet mit værelse. Hvor bor du hen? Hele slottet. Hele slottet? Hele slottet. Har du bare valgt hele slottet? Du kan ikke bare vælge det hele? Ja, det er mit. Oh my god. Men, hvad hedder det? Drax, jeg har lidt en tilståelse, faktisk. Hvad så? Hvad hedder det? Det er ikke mig, der har bygget det. Jeg vidste. Det er ikke mig, der har bygget det. Jeg ser det jo, at du er lidt til at bygge. Jamen, kan du gætte, hvad jeg så har gjort? Kan du gætte, hvad jeg har gjort? Har jeg gjort til mig? Worldet it. Jamen, jeg har jo ikke bare worldet det noget ind. Altså, hvem tror du så, der har bygget det? Google har bygget det. Nej, det er ikke Google, der har bygget det. Jeg har ansat en professionel bygger til at bygge på mit plot. Har du ansat det? Jeg har mobilpæret 100 kroner, og så har han bygget det her på halvanden time. 100 kroner for det her? Ja. Hvis det ikke mig til, at jeg bygger det dobbelt så stort og flotter. Nej. Kan du godt bygge? Nej, jeg har været bygger før, men... Nå, okay. Nå, det er da meget cool. Men altså, du kan godt lide det, ikke? Jo. Altså, jeg synes, det er en god fremgangsmåde bare sådan at betale for det, ikke? Altså, så har jeg bare betalt for at få et flot plot nu, ikke? Hov, hvad sker der? Jeg har også en lille gave til dig så også. Har du en gave? Hæ? Hvad vil du give mig? Nej! Du kan ikke bare springe i luft! Drax! Nej, hvad laver du? No! Ej! Drax, vent! Ja! Nej, vent! Det kan ikke springe i luften, kan det? No. Jeg fik et chok, mand! Oh my god, jeg troede lige, du sprang det i luften, jo. Hvorfor er der ikke nogen sound? Nå, okay, det er der også. Hold det helt op. Nå, jeg troede lige, du sprang i luften. Det var da godt, du ikke gjorde det. Altså, jeg har betalt 100 kroner for det, så det ville være lidt en skam. Men du kan godt lide det, eller hvad? Ja, du ser det meget godt ud. Ja, ikke? Det er jeg glad for at høre. Det er jeg mega glad for at høre. Tak fordi, at du lige gad at kigge på det i hvert fald. Det var ret nice. Og jeg er glad for, at du troede på mig lidt eller det gjorde du faktisk ikke. Du troede slet ikke på mig. Ikke. Du troede ikke en sekund på mig. Men ja, det var griner nok. By the way, jeg har sat den her mobportal op, som du kan se. Ja, den fungerer Fornet, godt. Jeg er allerede oppe på 324 kills, jo. Men ja, tak for din reaktion på mit slot, i hvert fald. Ses. Drenge og piger, det var simpelthen reaktionen for Drax. Jeg troede sådan lidt, altså i starten, der virkede det lidt som om han troede på mig. Eller det gjorde det faktisk ikke. Det virkede overhovedet ikke som om han troede på mig. Det var griner nok. Han troede slet ikke en sekund på mig, desværre. Men det er mega godt bygget, og så prankede han mig lidt med, at han ville springe det i luften. Men det kunne man så ikke, fordi det er et plot, ikke? Og det er mit plot og sådan noget der. Så det var rimelig heldigt. Men i hvert fald, drenge og piger, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I har nydt den, så smid gerne et kæmpe stort fedt like på videoen. Hvis I er ny på kanalen, så skynd jer ned og abonner for pokker, hvis I ikke har gjort det endnu. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej hej!